Har du brug for et nyt, moderne og velfungerende vaskeri, og har du lokalet? Så lad os lave det. Med vores Total Care-løsning får du et miljørigtigt og komplet vaskeri, og du skal ikke engang have penge op af lommen. Betalingen er brugerbaseret, og du kan overlade investering, drift og vedligehold til os. Vores Total Care er fleksibelt, og dit vaskeri tilpasses efter dine ønsker og behov. Måske har du særlige krav til, hvad maskinen skal kunne vaske. Vi matcher alle udfordringer med de rigtige programmer og de rigtige maskiner. Når vi er nået frem til en aftale, klarer vi alt det praktiske. Vores tekniker kommer og installerer maskinerne, og han installerer det aftalte betalingssystem. Han slutter naturligvis med at teste, at det hele fungerer korrekt. Nu er dit nye skræddersyede vaskeri klar til brugerne. Og hele vasketuren skal klares, uden der skal rodes med penge eller poletter. Nortex unikke system med personlige vaskebrikker gør betalingen både brugervenlig og sikker. Og så kan samme brik bruges til reservation. Al teknik kan fejle, men Nortex løser problemerne. Vores teknikere sørger for en sikker og smidig fejlfinding, så maskinerne hurtigt vasker og tørrer igen. Ønsker du at tilbyde dine brugere et vaskeri, hvor vask og tørring foregår nemt, bekvemt og helt uden bøvl, så er løsningen Nortex Total Care. Samtidig får du en fleksibel aftale, hvor fordelingen af vaskeindtjeningen kan tilpasses efter individuelle forhold. Total Care er markedets bedste helhedsløsning.